kommer det heller ikke igen. Andersen med indkastet. Tillander til Vesterhøj, og der sejler ind! Så scorer han Minsanten. Rasmus Tillander. Kusk var tæt på at lave et mærkeligt mål før. Og så kommer der så et her. Det er ligesom om tiden lige stod stille et øjeblik. Jamen, den havde jo en hangtime på flere sekunder, ja. Den der. God mulighed her. Ligger godt. Øj, så kommer den der. 2-0. Hvor er det godt sat op det her. Og så er det ellers Tom van Wert, som bringer OB oppe med 2 på Sears Park. Pisser den her Patrick Olsen. Ting er forhættet væk. Så er det Fossum. Det er faktisk godt det der for Fossum, og så står det 3-0 til OB. En vanvittig udvikling. De bliver skilt ad. I det kommende transfervindue. Det er en stor fejl af Havsner med en foræring til Børsting. Børsting rundt, så væske lige det der mål til 1-0 for OB. Frederik Børsting udnytter en kæmpe blunder for anden kamp i træk. Det gjorde han mod Brøndby, og nu gør han det mod AGF. Og så er det jo let og dejligt at være OB-spiller. 1-0 til hjemmeholdet. Fossum. Det er Kusk. Skal få den prikket, det gør han. Og så er det en god mulighed. Børsting over for højre for udlignet. Han er lige blevet lagt over den anden side, og det er derfra. Han tager sit løb ind i banen. Og med et kvarter igen for OB. Bak balance i tingene.